Jimmy, hvad er det for en fornemmelse, du står i kroppen med lige nu? Ja, den er hård, ikke? Den er rigtig hård. Det er fuldstændig surrealistisk, at vi ikke får det ene point her. Det fylder jo det hele lige nu, og så skal vi snakke om det positive bagefter, men lige nu fylder det jo det hele. Det gør det altså. Vi laver et mål, hvad, 4 sekunder før tid, og flyver rundt af det ene eller andet. Og så mener de, at Munch står for tæt på, hvor de kaster. Det er lige, altså, ja. Og det er jo det, der så gør, at han får det røde kort og strafkast. Så altså, vi har jo nedlagt protesten, og de har erkendt, at de har sat spillet i gang forkert. Men det er et dommerskøn, siger de, så det kan de ikke lave om. Og så er det sådan lige meget, hvad vi siger lige nu i hvert fald. Men altså, vi forfølger det. Vi forfølger sagen, fordi der er flere ting i det. Der er også en ting, at man... Det skal jo give rødt kort og så videre, men karantæne. Altså, vi har lige siddet og set en kamp ind i Ajax mod Ringsted, hvor der blev underkendt en karantæne efterfølgende. Hvor en, der trak en mand rundt, så mener jeg heller ikke, at han skal stille sig op og have karantæne, fordi han stiller sig 30 cm for tæt på sådan her og bliver ramt. Så den skal i hvert fald også forfølges, fordi det skal vi i hvert fald ikke have karantæne på, hvis en anden bliver underkendt. Og den anden ting, man måske også gav sig lidt over, det er, at vi trods alt er foran, og alligevel ikke lige helt forkørt den i landet, den der kamp. Ja. Ja, det er jo ressourcer. Det tror jeg, de fleste kan se, det er ris for at krampe, ikke? Så har vi... så dør vi. Magnus, der skal ind og komme ind og afløse lidt på højre vakke. Magnus er ret tydelig i øjeblikket, så det hænger jo gevaldigt i hans spil også. Det betyder også, at han kører parkeret på, og det skud, han tager, er også halvhjertet, ikke? Så det hænger jo ikke rigtig sammen, altså, og det er samme med Kok. Du kan ikke have Kok med over midten, når han ikke kan skyde. Ronny synes jeg egentlig gør et fortrinligt stykke arbejde med det, han kan. Men altså, det er jo totalt rovdrift for Ronny også, og han dør også fuldstændig i det til sidst. Men det er det, vi har. Mathias kommer ind og hjælper, og det er jo en vanvittig situation, en lille dreng, han bliver sat i, men han løser det til okay. Altså, det sker ikke så meget, men der sker ikke nogen fejl. Det var det vigtigste lige der, ikke? Altså, jeg synes egentlig, at de første 5-46 minutter, der kan vi ikke bare ind og være super solde og glade, men... Ja, lad os lige dvæle med det, fordi det er utroligt svært, så lige fokusere på dem nu på dig, kunne jeg forestille mig, men det er jo reelt set i lang tid, i 45 minutter vel, sæsonens bedste kamp. Eller hvordan ser du det? Ja. Jo, det er det. Og det kan man jo... det kan vi jo også bare... Jamen, de har også været rolig sammen, der er ikke noget der, altså... Det har ikke altid været negativt, men det er klart, når man står derude bagefter, så er det ikke lige det, der fylder lige nu, men det vil det komme til. Det var også derfor, jeg sagde, at vi skal nok finde det positive i det der, men flere folk har været hen og sige, at det er en vanvittig fight, og folk giver sig jo 1000% og så videre. Jamen det gør de, og det vigtigste var, at folk holdt sig sådan rimelig godt i konceptet, og det synes jeg også, man gør rigtig, rigtig flot et langt stykke hen ad vejen med de ressourcer, vi nu engang har. Vi spiller godt nok primitiv håndbold på et tidspunkt, fordi opstillingerne var, som de var. Men de gør det sgu godt, drengene, og med lidt mere skarphed i par enkelte situationer, men det er igen i den situation, hvor vi mangler skarpheden, det er jo den sidste fjerdedel af kampen, og det er ressourcerne, ganske enkelt. Så brænder vi et par fløjeskud og så videre, men Sepp havde jo spillet fantastisk op til der, så det kan vi ikke sige så meget til, at selvfølgelig skulle han spille, selvfølgelig skulle han have de chancer, fordi man har spillet så godt, ikke? Og så Alexander løber lidt tør i langskuddet til sidst. Prøver vi lidt, Magnus, det duer ikke på grund af armen, ikke? Og så er en med Alex igen, altså det er jo, hvad vi kan komme med i dag, ikke? Og det, jeg synes sgu, Alexander gør det i periodevis også rigtig, rigtig stærkt, og Ries først er klart det bedste, vi har set Ries spille hernede. Og igen, disciplinen, jamen, det er væsentligt bedre, end det har været. Han har stadigvæk på enspil, der ikke skal være der og sådan noget, men resten var jo længder foran, hvad Ries har lavet tidligere, ikke? Så det stod og roste ham også. Forsvaret målmand er igen på top, så... Ja, det der er hårdt, det er den måde, det sker på, og det der er hårdt, det er, når vi så brager sådan en kamp af, hvor det ikke har været, det er jo ikke forventet, at vi kan spille på det niveau mod Randers med det hold, vi har med. Jamen, så er det jo fantastisk ærgerligt, at man står og de skruer på straf effektivt, til at vi får 0 point i stedet for 1, ikke? Så ja, det er hårdt.